Dagens joke. Totem Gamer skriver: hvorfor løb dyr alle dyr fra søen? Fordi Emil dyret kom. Altså okay, lad mig lige høre en gang her. Er jeg dyr, og hvilket dyr kan jeg være, siden det er så klamt, at alle dyr vil løbe væk? Ej, det var faktisk meget sjovt. Ja, skriv en kommentar med en joke til næste video, og så kan det være, at det er dig, lige præcis dig derude, lige præcis dig derude, som kommer op på skærmen i næste video. Så husk at skrive en joke som en kommentar på denne video til næste gang. Lad os komme i gang med videoen. Oh, velkommen til denne video. Så er vi i gang. God gamle Emil, hva'? I dag der skal vi altså kigge på de her sådan mærkelige væsener her. Og specielt den der ting deroppe. Det er en UFO, som kommer til at tage vores kyllinger. Men inden vi lige begynder med at tjekke det ud, så går han i bad. Fordi er du gal, den lugtede den brudt der. Sådan der. Ej, det er vand. Okay, jeg skulle lige til at sige, hvis ikke det stoppede med at... Men så vil det virkelig være cool, hvis vi kunne se, om den her video kunne ramme 1000 likes. Så bliver jeg rigtig glad. Nå, skal vi prøve at se en gang her? Der er en kylling. Se, vi ligner hinanden. Ej, det gør vi ikke, men skal vi prøve at se, om vi kan komme herind? Okay, det er sådan en tutorial. Der er en kylling. Hej du. Hvorfor kan jeg ikke komme op? Hvad skal jeg? Nej, skal jeg virkelig trykke tutorial først? Okay. Hey, står der. Ja, jeg snakker til... Nej, er det kylling? Om jeg aldrig har hørt en kylling snakke før, det er fordi, at de gør sig klar til, at kyllingerne tager over verdenen. Nå, men de har brug for min hjælp. Og aliens er på vej hen imod dem, og de vil gerne tage dem. De kan ikke forsvare dem selv, så de har brug for min hjælp. Og nu går kyllingen så og viser mig lidt engang. Okay. Hold the seeds in your hand to leave my friends. Okay, jeg skal holde frøene i hånden for at få vennerne herover. Det var en sådan der. Hov, jeg kan ikke gå videre. Nå, jeg er ikke den eneste, der kan bevæge dem. Hvorfor? Jeg er sådan fanget. Nej, det er en kyllingetyv. Ej, nej, nej. Nej, det er løgn. Bye, bye. Ha' det godt. Den døde. Okay. Ah, det er aliens. Oh my god. Okay, det var faktisk ret nemme. Når man har kæmpet mod en alien, så dropper de emeralder, og man kan bruge emeralder til at købe nye og bedre gear fra shoppen. Man kan komme ind i shoppen med at gå ind i den der. Okay. Og når man er i shoppen, så vil det hele pause. Sådan. Okay, tak skal du have, kylling. Ej, det er altså vildt det deroppe. Der er en UFO. Der er to UFO'er. Okay. Okay, så man skal bare have én kylling til sidst. Bare man har én kylling i live, så vinder jeg. Okay. Jeg skal overleve så lang tid, kan jeg. Okay, så okay, det tager... Yes, super. Så skal jeg jo starte match. Okay. Hvad er det herovre? 5 stages. Hvorhen er det? Okay, tak skal du have, kylling. Okay, nu kan vi så komme i... Ej, oh my god. Ja, må jeg ikke gerne smutte nu, kylling? Jo tak, held og lykke, skriver kyllingen. Okay, tak.
Rage, Slow Thieves. Okay, nej, vi tager vel bare, hvad der står her. Det er fint. Okay. Så skal vi jo bare... Hvad står der her? En map info. Change map. Ej, vi skifter ikke map. Hvad er det herinde? Nå, skal vi så til at komme herind? Okay, jeg gør lige hurtigt sådan der. Sådan der. Kom. Kom. Skynd jer herovre alle sammen. Skynd jer. Der er allerede aliens. Nej. Der er en kylling. Er du ved mig? Au. Er det en slangebøsse? Nej. Oh my god. Det her, det er jo sindssygt. Det her, det kan jeg jo ikke. De er jo... Nej, de er svære. Eller er det... Altså, ja, de, nej, okay, de er ikke så svære. Nej. Kyllingerne, de er farvel, kyllinger. Okay, I må lige undskylde, hvis jeg er lidt stille, men det er fordi, at de er godt nok irriterende, de her små slangebøsser. Sådan der. Okay, er jeg snart færdig med den her wave, eller hvad sker der? Nå, der er sådan en der. Okay. Okay, jeg har 31 emeralder. Okay, hvis jeg lige får alle kyllingerne. Hvor mange har vi tilbage? Vi har mistet halvdelen af alle kyllinger. Det er altså ikke så godt. Jeg har en idé. Kom alle kyllinger. Kom. Nej, hvad laver de? Nej. Yes. Okay. Okay, næste wave begynder lige om lidt. Jeg skal skynde mig herover for at komme ind i shoppen. Nej. Ja. Okay. Lad os lige prøve at se her. Okay, jeg har 33 emeralder. What, det hele er lidt dyrt. Det er meget dyrere, end jeg lige troede. What, det er dyrt. Hvad koster det her? 100 emeralder. De må have skudt noget, de ikke har ramt altså. 60 emeralder. Jeg kan ikke engang opgradere noget lige nu. Altså, det kan jeg jo ikke. Jeg kan legit ikke opgradere noget. Hvad gør den her? Og det er faktisk smart, fordi den her, den slår langsommere end øksen. Eller hvad? Nej, det ved jeg ikke. Jeg kunne måske godt have brug for den der. Hvad kan vi have brug for? Vi sparer op, tænker jeg. Vi sparer op, og det gør vi. Vi sparer op, og så går vi bare ind i næste wave igen. Sådan der. Så nu begynder næste wave altså. Og jeg skal være forberedt. Jeg skal være rigtig forberedt. Så jeg går herover. 4, 3, 2, 1. Nu dør jeg. Helt 100, jeg gør. Hvad sker der? Er den der, den flyver? Oh my god! Undskyld, hvis jeg lige er lidt stille. Nej. Okay, wow.
Nej, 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 nej. Oh my god. Jeg nåede det. Så skal de her bare lige væk. Nej, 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 nej. De er jo fuldstændig vanvittige, dem her. Så. Nej, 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 du kan tro løgn, du. Øj, hvad er det her? Jeg skal hurtigt drikke sådan en her, det er helt sikkert da. Ej, jeg dør nu, jeg dør nu. Jeg dør, oh my god, oh my god. Jeg har 3 liv tilbage. Jeg skulle... Nej, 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 nej. Åh, Gud. Sådan der. Okay, jeg har 2 kyllinger tilbage. 2 kyllinger. Det her, det er jo fuldstændig... Det er ikke særlig godt. Au. Hvad delen? Okay. Det kan være, jeg kan prøve at invitere Judix eller Mikkel med herind og se, hvor lang tid de kan holde til det her, fordi jeg tror heller ikke, de ryger længere end Wave 2. Det tror jeg simpelthen ikke på. Godt, hvor mange emeralder har jeg så nu? Okay, der er åbenbart en alien tilbage. Jeg har 73 emeralder. Okay. Hvorhen er den alien henne? Der! Okay! er der ikke flere emeralder? Det tror jeg ikke, der er, men hvorfor kommer ham der ikke ned? Kom så, Ardo. Kom så her, min ven. Kom så. Okay. Jeg kan ikke. Yes, jeg ramte ham. Ej, og så ligger emeralderne deroppe. Nå, jeg skal skynde mig rigtig, rigtig meget herhen. Ej. Jeg ved, om man kan... Det prøver jeg lige. Altså, om man kan breed kyllingerne? Det kunne være ret cool. Nå, men nu skal jeg lige prøve at se. Åh, den dyr, den der, du vimmer gøj. Jeg skal i hvert fald have et jernsværd, det er helt sikkert. Sådan der. Og så skal jeg i hvert fald også have nogle flere pile. Det var 8 stykker, så har jeg kun 2 tilbage. Ah! Okay, hvad koster sådan nogle elixirer herovre? Ja, det er måske ikke så godt, men altså, det må vi tage, som det kommer. Nu skal vi lige... Der var det. Er vi klar til næste wave? Jeg har jernsværd den her gang. Så, og så 8 pile, men altså. Jeg skal lige hurtigt prøve at se, om jeg kan breed kyllingerne. Det kan jeg altså ikke. Nå. Så købte jeg et seed forgæves. Kom kyllinger. Kom, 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 kom. Kom kyllinger. Kom. Hallo. Kom. Kom, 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 kom. Yes, okay. Længere den her vej, kyllinger. Hallo. Kyllinger. Nå. Nej. Jeg kan love dig for, at de der, de skal væk. Ej, hvor cool. Jeg er faktisk ret god lige nu. Men det er også fordi, jeg har et jernsværd. De flyver, de der UFO'er der. Hvornår kommer resten af Wave? Jeg føler lidt, det her det er stillheden første år. At der kommer nogle helt vildt uhyggelige nogen lige om lidt. Men jeg tror bare, det er rene dem der. Okay, altså vi er i gang med wave 3. I skal så meget herover som I kan. Kom så, kom så, kom så. Og så går I Milo samok. I må ikke tage mine kyllinger op. Nej. Oh my god. Nej, nej. Oh my god, nåede jeg det lige? I nåede det med alle sammen. Det er det vildeste, jeg har prøvet.
Okay. Vi klarer lige wave. Vi klarer lige den her wave. Det er løgn. Okay, hvor mange... okay, jeg har 20 emeralder. Det er ikke særlig meget, faktisk. Men det er nok til lige at kunne købe 16 pile. Så det gør jeg, fordi pilene, de er godt nok. De er ret gode. Det må jeg sige. De er herovre. Hvad er det her nu for nogle pile? Arrow of Poison. Det har jeg ikke rigtig behov for. Køber bare dem her. Sådan der. Der er 21 pile. Og det er simpelthen så godt. Det er det. Så nu går vi bare til angreb mod aliens. Hik. Åh nej. Kom, kyllinger, kyllinger. Kom den her vej, den her vej, den her vej. Kom, nej, hello. Der er der. Kom. Vil den stoppe? Yes, yes, kom. Okay, herude der kan vi se, hvilke der kommer. Så, vi skal bare i gang hurtigst muligt med at angribe dem. Hvor kommer de fra? Jeg står allerede klar. Det kan I bare regne med. Kommer der nogen? Der står der 6 af 1. Derovre kommer de. Au! Holy nej, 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 nej. Oh my god. Ej, den har meget liv, den derovre. Den her, den overlever jeg ikke. Det er helt sikkert. Nej, jeg bliver angrebet fra alle sider. Jeg dør. Jeg dør, det er helt sikkert. Ej, hvorfor kan jeg ikke? Så, væk med jer. Okay, jeg er død. Nå, man kan faktisk godt bare dø. Det vidste jeg ikke lige. Nej! Jeg har kun en kylling tilbage nu. Den skal jeg i hvert fald passe på, det er helt sikkert. Ej, hvor er det irriterende, når de skyder på den måde. Så. Ej, nu dør jeg igen. Så havde jeg lige nogle emerald der. Og dig der. Du skal lade være med at skyde med slangebøsser. Ej, de der, de er godt nok irriterende. Sådan der. Åh, der er en kylling. Har jeg 2 kyllinger? Men hvad? Det giver ikke nogen mening. Og der er en alien tilbage, står der. Ja, det bliver spændende. Hvor er din alien henne? Jeg tror ikke, jeg kommer til at kunne finde en alien den her gang. Det giver jo ingen mening, hvor han er den. Jamen, jeg har 28 emeralder. Der er den! Var du lige på vej over i shoppen, hva'? Sådan der. Hvor mange emeralder har jeg så? 29. Nej. Jeg skulle lige bruge en mere, så kunne jeg købe ren pil. Jamen altså. Er man uheldig, eller er man bare uheldig? Så kom her, kylder. Kylder ruller. Vi skal helt herover i hjørnet. Eller vent, hvis I kan komme helt herover, så er det nok bedre, tror jeg. Nu kommer Wave. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Det er løgn, det er løgn, det er løgn, det er løgn. Jeg nåede det. Okay. Vi skal have nogle pile. Jeg tror altså ikke, vi kommer til at overleve den her, men altså. Så har vi gjort det godt, synes jeg. Og det er sådan der. Er der noget, vi kan købe for 9? 9 emeralder.
Nej, det er der faktisk ikke rigtigt. Kun lige den der, men jeg kan ikke rigtig bruge det til noget, så det er lige meget. Nå, vi prøver. Hvorhen er kyllingerne? Derovre, okay. Okay, det er faktisk meget godt den her gang i forhold til sidste gang, hvor de bare skyder, og så kan jeg slet ikke komme i nærheden af dem, fordi det her, det går jo lejende lidt. Okay, den der, det, nej, nu kommer de der skyder igen. Åh nej, nej. I forsvinder fra mine kyllinger, det kan jeg godt love jer for. Jeg har mine to kyllinger her, og jeg er ikke bange for at sige nej til jer. Jeg skal jo bare skyde dem derned. Det er da nemt nok. Sådan der. Au, for den da. Aha. Og så lige der. Og sidste pil. Nej, ikke sidste pil. Sidste skud. Nej. Der, sådan der. Nej, har jeg lige brugt alle mine pile igen? Det er ikke helt godt. Så. Au. Så er der fire aliens tilbage, eller hvad stod der lige? Men jeg har faktisk ret mange emeralder den her gang. Jeg tror lige, jeg gør sådan her for at se, om de ligger og gemmer sig her i. Det tror jeg ikke, de gør. Nej. Er der en kylling, der er blevet... Oha. Hvad laver du? Ja, det tænkte jeg nok. Var det bare det? Nej, der er tre aliens tilbage. Hvorhen er de aliens? Det er altså lidt mærkeligt med alle de der aliens, som bare forsvinder. Tror jeg har en idé over, hvor de kan være henne. Der var vist lige en der, der var fanget. Haps. Og der om bagved. Og dernede. Vent. Hvorhen er den alien? Nej. Der var lige en kylling, der døde. Så har vi kun en kylling tilbage. Åh gud. Men vi er ved wave 5. Og det er jeg faktisk ret tilfreds med. Wave 5, det er faktisk godt gået. Nu skal vi lige herind. Så skal vi have noget gear. Vi har 42 at gøre godt med den her gang. Så det vil sige, at vi kan købe en masse pile. Men jeg overvejer at ikke gøre det, fordi at... jeg ved det ikke. Og måske, jeg køber... 8 pile til, hvis det er, de ryger op i luften, og så skal jeg skyde dem ned, fordi jeg har tænkt mig at spare op til diamantsfærd, og det er helt sikkert. Jeg skal have diamantsfærd, og sådan er det bare. Så nu bliver jeg nødt til at passe rigtig godt på den kylling herover, at den ikke bliver taget. Okay, det er faktisk ikke så voldsomt, det der kommer den her gang. Der er kun 8 af de der, og så nogle af dem her. Au, for den? Nej, det er dem, der skyder. Åh, gud. Kylling, bliv hvor du er. Au. Så døde de. Så døde den. Så døde den. Og jeg skal lige sørge for at få alle emeralder jo. Au, wow. Okay, der er ikke nogen 20 på vej derhen, vel? Hvad er det der flyver der? Det var sådan en mini UFO. Jeg tror lige, jeg går herom, og så slår jeg lige dem her ihjel. Ej. Hvad sker der lige? Det er godt nok en alien, jeg ikke har kæmpet imod før, den som lige gav ild der. What? Der er faktisk mange, det er helt vildt. Nej.
Okay, hvad sker der lige? Kyllingen er der stadig. Okay, det er super. Det her, det er da ikke det antal, som der stod lige før. Der er der mange flere aliens, end der stod i chatten. Okay, det der, det kan jeg få spat af. Jeg kan slet ikke komme hen til dem jo. Ej, nej, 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 nej. Ja. Hvad sker der? Nu dør jeg igen jo. Ja, det gjorde jeg. Ej, nej, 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 nej. Der er alt for mange jo. Lad mig komme hen til jer. Så. Jeg kan love jer for det der, det er ikke for sjov. Ej, kom da. Så. Waps. Og waps. Og waps. Så var den der. Så skal jeg lige samle emeralder jo. Er det den der lille... Åh, det er den, der skyder de der. Hold da op. Au. De der små bimser der. De gør der alligevel lidt naller. Og der ligger også nogle emeraller. Vi skal have så mange som muligt, fordi vi skal spare op til et diamantsværd, og det er helt sikkert. Hvorhen er de er deroppe, men jeg kan jo ikke bare... Så skal jeg jo have pil. Sådan der måske. Yes. Okay, så er der en alien tilbage, og den er sikkert oppe i luften, og så kan jeg ikke ramme den. Det er bare typisk. Nej, prøv at vente, der er en alien herom. Det er sådan en tyv der. Hallo, du der, tyv. Hvordan kommer jeg op til den? Det kan jeg jo ikke bare, jeg kan jo ikke bare... Nå, den døde. Fair nok. Jeg har 73 emeralder. Sådan der. Og jeg tænker, at jeg skal have sådan der. Så har jeg 63 emeralder og 8 pile igen. Uha, det spidser til, synes jeg. Det spidser rigtig meget til. Vi har altså kun én kylling. En enkelt kylling tilbage. Men jeg synes, at vi skal have rykket kyllingen herop. Helt op i hjørnet herop. Kan du så skynde dig? Sådan der. Yes. Okay. Kyllingen er helt oppe i hjørnet herovre. Så langt væk. Åh nej. Nu kommer alle dem der. Wow. Så. Yes. What? De skal, der skal meget til, før de dør, dem der. Nej, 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 nej. Jeg vil ikke dø endnu, jeg vil ikke dø endnu. Nej, yes. Okay, kom, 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 kylling. Nej, Åh, nej, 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 nej. Kom, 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 kom. Kom, kylling. Skøn dig, kylling. Yes, okay. Nej, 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 nej. Hvor er alle hen? Der er alt for meget, der sker lige nu, synes jeg. Jeg kan ikke komme hen til... sådan der. Okay, det giver mig faktisk lidt spat, det her. Sådan der. Hvor er kyllingen henne? Åh, nej. Hvor er kyllingen henne? Hvor er kyllingen henne? Nå, det er lige meget lige nu. Lige nu, der er det bare ret irriterende, det her. Jeg dør.
Jeps, hvor mange gange kan jeg dø? Jamen skal vi sige 20.000 gange? Okay, ah! Det må da også være nederen for jer at se det her, sådan hver gang jeg dør. Så. Og jeg må undskylde, hvis jeg ikke snakker så meget. Det er fordi jeg er koncentreret og træt. Ej, ah! Kom her, din lille alien. Men jeg troede faktisk kun, ligesom jeg sagde i starten, at jeg ville nå til Wave 2. Ej, hvad sker der lige? Så, sådan der, og sådan der, og... Åh, jeg røg højt op der. Sådan der, og... Jeg har stadig et meget godt spørgsmål. Hvor er kyllingen henne? Jeg aner simpelthen ikke, hvor kyllingen er. Der er den, okay. Okay. Du kan tro nej, din tyv. Åh, gud. Sådan der, yes, jeg fik den der lille UFO der. Det er åbenbart, man skal åbenbart bruge pil til den der. Man kan jo ikke bare slå den ihjel op i luften. Okay. Så er der en. Nej, der er fire aliens tilbage. Men jeg kan jo ikke få ham der. Altså, det kan jeg jo ikke. Yes! Okay. Jeg har 88. Okay, jeg køber ikke pilen den her gang. Nu må jeg prøve at se, om jeg kan klare mig med bare jernsvær. Fordi at hvis jeg nu tager den der kylling helt derop, så kan det være, at jeg kan nå at løbe ud i shoppen, fordi så pauser spillet i 28 af de der aliens, som skyder. Det kan jeg jo ikke. Okay, det er ikke dem. Det er de nemme, dem her. Okay. Super. Det er bare lige dyk. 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 Ej. Okay, de slår faktisk rigtig hårdt. Altså, som i rigtig hårdt. Nej, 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 jeg dør jo. Nej, han skal ikke nå derover, han skal ikke nå derover, han skal ikke nå derover. Du kan tro løgn, du. Nej, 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 nej. Nej. Nej, nu sker det. Jeg dør, jeg taber. Åh, gud. Ja, det var det. Og lige før vi kunne købe diamantsvær. Men vi nåede altså til wave 7 eller 8 eller sådan noget. Hvad gjorde vi? Ja, wave 7 eller 8. Så slår Dan, Mikkel og David til, hvis I skal klare den her. Så ja, husk at smide et like på videoen og husk at skrive en kommentar med dagens joke. Så kan det være, at det er dig, der bliver valgt næste gang. Håber I går ind på vores hjemmeside www.trigame.dk. Og husk at være god mod hinanden, der skal være plads til det. Vi ses, ha' det godt, hej hej!